landsbyen Nybo uden for Herning har Anne-Louise og Mikkel valgt at bygge et bæredygtigt liv. Det er ikke kun byggeriet, der skal være bæredygtigt. De ønsker et liv med tid til naturen, familien og deres børn. På grunden her har Mikkel og Anne-Louise hævet et gammelt hus ned. Her vil Mikkel og Anne-Louise skabe et nyt liv på en meget mere bæredygtig måde, end man normalt ser. Du har alle siddet og renset murstenen til. Ja, ja, det har jeg da. Indtil min arm var gummi, tager sig en arm. Ej, ja. Ja, det var godt nok, det var hårdt. Det var hårdt. Ja. Ja, vi glæder os til den dag, vi kan se et færdigt værk, ja. Nu håber jeg snart, at der ikke er flere mursten. Ja. Nogle gange så er det nemt at bare springe over, hvad gærdet laver, så tænke, ah, men ved det hvad, det er lige meget, vi køber os bare til det, men der er også nogle ting, du ikke kan købe dig til. Ja. Og hvis du så skal købe sådan nogle sten, så koster de også 12-15 kroner stykket. Så kan man godt regne ud, hvis man har 4.000 sten, så har man også sparet nogle penge. Og det er et normalt moderne hus, det er jo næsten pakket ind i en plastikpose. Ja, det er det. Og så en mekanisk ventilering. Ja, og det er lidt modstander af, at man skal bygge et nyt hus og gøre den super tæt. At bo i en plastikpose, sæt en maskine til at sørge for, at du får frisk luft. Ja. Der er også andre måder at gøre det på. Og for nogen kan det godt virke lidt besværligt, men altså, der er mange, der gør det. Og vi vælger at gå den vej, fordi at... Jeg tror, det er det rigtige, der gør i forhold til vores ambitioner og den indeklima, vi gerne vil skabe. Men det er vel også et langt stykke hen ad vejen dikteret af bygningsreglementet, at man bygger med den her plastikpose. Ja. Jamen, det er det. Men der er så også nogle lempelser. Det handler mest om, som jeg har forstået, det er, at du minimerer dit varmeforbrug selvfølgelig. Det er meget varme, du slipper ud af alle bygningsdele. Og så handler det også om tæthed. Ja. Og tæthed kan også godt opnås på andre måder. Og man kan også godt bruge andre membraner frem for en dampspærre. Der er nogle dampbremse, som det hedder, som du også kan bruge. Og der er også begyndt at komme mere dokumentation for andre materialer i forhold til læbhus og overflader, du kan behandle, som kan optage og afgive fugt. Ja. Så man ikke skal være nervøs for, at fugten kommer ind i konstruktionen. Ja. Og så er det også noget med naturlig ventilation, man også kan arbejde med. Ja. Så du overvejer at bygge et træhus, som du så lerpudser bagefter udvendigt? Ikke udvendigt. Der er jeg nok mest til en træbeklædning udvendigt. Ja. Fordi jeg synes, det passer godt til området. Det er et materiale, som er nemt at arbejde med. Og det giver en frihed i forhold til udsmykning af facaden og indretning af facaden. Lærpus kunne jeg måske godt finde på at bruge indvendigt. Fordi det er jo der, det er vigtigt, at man har, når konstruktionen er god til at optage og afgive fugt. I stedet for gipsplader? Som... I stedet for gipsplader, ja. Ja. Gipsplader er på mange måder også et godt materiale og sammensat og genbrugt materiale, men det er jo ikke et materiale i sig selv, som du kan genbruge bagefter. Når den er skruet sammen og spartlet og malet, jamen, så står den der. Og når den skal ned, så skal den bare smides ud. Ja. Og det gode ved at bruge træbaserede materialer og lærpus og kork for eksempel, det er, at de kan skrues fra hinanden, og lærpus kan bankes løs og opbevares og bruges igen. Ikke fordi, at man skal tænke det ind, at huset skulle skrues fra hinanden, men altså, jeg kan godt lide den der fleksibilitet, ja. Det giver. Så når huset her er revet ned, så begynder tegneprocessen? Ja, det gør den, fordi så har vi ryddet den del af grunden, vi kan rydde. Ja. Vi har selvfølgelig en beplantning ud fra enden af grunden, der også skal væk. Og det gør det også, det er lidt svært at gennemskue, hvor stor grunden egentlig er, fordi der ligger også en næsten 100 kvadratmeter dernede. Så når vi får det åbnet op og får ryddet resten af grunden, så kan vi virkelig fornemme, hvad man har at gøre med. Og så får garagen ned, og så... Den skulle gerne være væk til foråret. Så handler det om at sætte tegneprocessen i gang og begynde at konkretisere tingene og lægge i budget. Finde ud af, hvad vi har at gøre med. Og det er et normalt moderne hus. Det er jo næsten pakket ind i en plastikpose. Ja, det er det. Og så en mekanisk ventilering.
Ja, og det er jeg lidt modstander af, at man skal bygge et nyt hus og gøre den super tæt. Bo i en plastikpose, sæt en maskine til at sørge for, at du får frisk luft. Ja. Der er også andre måder at gøre det på. Og for nogen kan det godt virke lidt besværligt, men altså, der er mange, der gør det. Og vi vælger at gå den vej, fordi at, jeg tror, det er det rigtige at gøre i forhold til vores ambitioner og den indeklima, vi gerne vil skabe. Men det er vel også et langt stykke hen ad vejen dikteret af bygningsreglementet, at man bygger med den her plastikpose. Ja. Jamen, det er det. Men der er så også nogle lempelser. Det handler mest om, som jeg har forstået, det er, at du minimerer dit varmeforbrug selvfølgelig. Det er meget varme, du slipper ud af alle bygningsdele. Og så handler det også om tæthed. Ja. Og tæthed kan også godt opnås på andre måder. Og man kan også godt bruge andre membraner frem for en dampspærre. Der er nogle dampbremse, som det hedder, som du også kan bruge. Og der er også begyndt at komme mere dokumentation for andre materialer i forhold til læbhus og overflader, du kan behandle, som kan optage og afgive fugt. Ja. Så man ikke skal være nervøs for, at fugten kommer ind i konstruktionen. Ja. Og så er det også noget med naturlig ventilation, man også kan arbejde med. Ja. Så du overvejer at bygge et træhus, som du så læbhuser bagefter udvendigt? Ikke udvendigt. Der er jeg nok mest til en træbeklædning udvendigt. Ja. Fordi jeg synes, det passer godt til området. Det er et materiale, som er nemt at arbejde med. Og det giver en frihed i forhold til udsmykning af facaden og indretning af facaden. Lærpus kunne jeg måske godt finde på at bruge indvendigt. Fordi det er jo der, det er vigtigt, at man har nogle konstruktioner, der er gode til at optage og afgive fugt. I stedet for gipsplader? Som... I stedet for gipsplader, ja. Ja. Gipsplader er på mange måder også et godt materiale og sammensat og genbrugt materiale, men det er jo ikke et materiale i sig selv, som du kan genbruge bagefter. Når den er skruet sammen og spartlet og malet, jamen, så står den der, og så, når den skal ned, så skal den bare smides ud. Ja. Og det gode ved at bruge træbaserede materialer og lærpus og kork for eksempel, det er, at det kan skrues fra hinanden, og lærpus kan bankes løs og opbevares og bruges igen. Ikke fordi, at man skal tænke det ind, at huset skulle skrues fra hinanden, men altså, jeg kan godt lide den der fleksibilitet, ja, det giver. Så når huset her er revet ned, så begynder tegneprocessen? Ja, det gør den, fordi så har vi ryddet den del af grunden, vi kan rydde. Ja. Vi har selvfølgelig en beplantning ned for enden af grunden, der også skal væk. Og det gør det også, det er lidt svært at gennemskue, hvor stor grund egentlig er, for der ligger også en næsten 100 kvadratmeter dernede. Så når vi får det åbnet op og får ryddet resten af grunden, så kan vi virkelig fornemme, hvad man har at gøre med. Og så får jeg garagen ned, og så... den skulle gerne være væk til foråret. Så handler det om at sætte tegneprocessen i gang og begynde at konkretisere tingene og lægge i budget. Finde ud af, hvad vi har at gøre med.
Så noget af det nyeste, du har lavet her, det er, at du har indrettet dig i en gammel skibscontainer. Ja, det er faktisk en gammel kølercontainer, jeg har købt af en nabo, der bor herude. Så den var faktisk isoleret? Den var ikke isoleret. Det var en kølercontainer, ren aluminium, og med en træbund. Ja. Den købte jeg så af min nabo og fik den trukket hen over marken og kranet herind. Og så har jeg også så har jeg fået den isoleret. Og så har jeg en lille smule varme på derinde. Og jamen det gør så, at vi har et sted til vores indbo. Vi bor i dag på færre kvadratmeter end de fleste, så vi har brug for en del plads til vores opbevaring. Så skal jeg også have et sted til værktøj og de andre ting og sager, man får høstet sammen, så det ikke bliver ødelagt af fugt og kulde. Og så er det selvfølgelig også rart at have et sted, man kan trække sig under byggeprocessen og sidde og drikke sin kaffe eller tænke de planer, man gerne vil. Ja. Man har stadigvæk brug for kaffe, selvom man er selvbygger. Ja, det har man. Det har man. Man har brug for et sted, man lige kan sætte sig ned og i en varm stol. Men det er også, en af glædene ved at gøre det på den her måde, det er, at man har det sted. Altså, det giver noget motivation. Ja. Og så man har de forhold. Man har nogle gode forhold herude. Og der er overraskende god plads inde i sådan en container. Ja, det er der. Det er en 40-fods container, så er det en af de store. Her har du så lavet en lille vindfang herude. Ja, og det har jeg gjort for, at når man lige åbner op, så åbner man ikke direkte ind til det opvarmede rum, men man lige har et sted at lige banke skoene og ja, så kan man nemmere fornemme, at der sker noget herinde. Og det er så den gamle hoveddør for huset, jeg har valgt at bruge her. Ja. Så har du dit eget lille værksted herinde. Ja. Det er dejligt at komme ind i et tørt og varmt sted, så man kan have sine ting, uden det bliver ødelagt. Og ja, det er sådan handler om at indrette det på den mest effektive måde, så man får udnyttet pladsen så godt som muligt. Og det synes jeg, det fungerer godt. Man ved, hvor man har sine ting, og man kan koge en kop vand og sætte sig ned og ja, bruge tiden fornuftigt herinde. Og så er den bagerste del af containeren, det er så der, vi indretter til vores depot, til vores lager. Og tanken er så, at... Og kafferum. Og kafferum, ja. Tanken så er også at få sat et par vinduer i facaden også, så man kan få noget lys ind, og ja, man lige kan orientere sig og se, hvem der kommer, hvem der ikke skal komme. Og ja. Ja. Så. Du har ikke vand på grunden, men det er så fordi, at der oprindeligt har været en privat boring her, eller hvordan har det fungeret? Jamen altså, der er byvand herude, men der er også en privat boring, som er så fælles for de fleste huse herude. Den har vi så ikke koblet på endnu, og det skal vi selvfølgelig forhøre os om dem, der leverer det, om det kan lade sig gøre. Men tanken er i hvert fald, i den her fase, at vi ikke bruger for mange penge på de der installationer. Og hvad med det hus, der har ligget her oprindeligt? Har det ikke haft vand? Ja, den har fået vand ind fra Herning af. Og det, da vi væltede huset, så væltede vi bare at slukke for den og få den afmonteret, så vi ikke så er vi fri for det. Og vi kan klare os fint. Vi tager vand med, når vi skal herud, og så kan vi gå op til toilet i skoven, og så... Ja. Så bliver det ikke mere naturligt? Nej, det gør det ikke. Det gør det ikke. Strøm kan man ikke klare sig uden, men ja... Men det fungerer rigtig godt på den her måde. Ja. Så, ja. Og her er der så indrettet til, at man lige kan bruge 5 minutter i en blød stol. Ja, det kan man. Og, ja, det er, og børnene synes også, det er hyggeligt at komme herud og sidde og spise smok her, og, ja, når man laver noget. Og så render de over til naboen og leger med deres børn. Og det er også vigtigt for dem at være med i processen og kunne se, hvad der foregår og involvere sig på en eller anden måde. Ja. Har du så tidsplaner for det her? Jamen altså, tidsplanen lyder, at inden for en måned, så skal garagen være tømt for alle vores ting og materialer. Og så håber jeg inden for de næste 3 måneder, så er garagen væk. Og så
i mellemtiden så begynder jeg at tegne lidt mere konkret, og så eventuelt til sommer kan vi i gang med at bygge. Ja. Ja. Og samtidig med, at vi sparer penge op, jamen, så kan vi lægge en stor udbetaling i huset, så vi kan få startet op uden at tage det store lån. Men ja. Det er vel også, altså den måde at bygge her på med genbrugsmaterialer og alt sådan nogle ting, det er vel også en måde at forsøge at gøre livet mere enkelt rent økonomisk. Ja, ja, det er det, og det er den frihed, vi også gerne vil, vi gerne vil have som familie. At vi ikke nogen drømme om, hvad I ender med at bygge for per kvadratmeter? Nej, men der er et eller andet tal, der siger mig måske 10.000 kroner per kvadratmeter. Ja. Alt efter, hvor ambitiøs vi bliver med det ene og det andet, fordi jeg ved, når man så kommer i gang, og der er nogle ting, man gerne vil prioritere højere end andre, og der er nogle ting, du ikke kan skifte ud senere, men andre ting, du kan, så det bliver et puslespil, men jeg håber for omkring 10.000 kroner per kvadratmeter. Ja. Ja. Og så huset størrelsesmæssigt tænker jeg på alt mellem 150-200 kvadratmeter. Ja. Ja. Så det bliver jo også et beløb, der skal lånes i banken alligevel. Ja, der bliver nogle penge, der skal lånes i banken. Det gør det. Ja. Og det er vi også indstillet på, at det er sådan, det er. Men så lidt som muligt skal vi låne i banken, og så meget opsparing, vi kan bruge. Og hvad koster det normalt at bygge et hus per kvadratmeter i dag? Jamen altså, hvis du køber et færdigt hus hos et typehusfirma, så kan du godt ende mellem 12 og 15.000 per kvadratmeter. Ja. Hvis du vælger at bruge at få et arkitekttegnet hus og få håndværker på og nogle andre til at styre projektet, jamen så er du oppe i 15-20.000 minimum. Og med de prisstigninger, vi har set det sidste års tid, jamen så er det bestemt ikke billigere. Nej. At bygge. Så jeg håber også lidt med tiden, at priserne falder lidt, og lønningerne falder lidt, og folk får mindre trav, fordi at så gavner det også på den måde. Ja. Ja. Og du skal have noget håndværkerhjælp på? Ja, det skal jeg. Det skal jeg. Ja, der er mange ting, jeg ville kunne lave selv, men jeg er nødt til at finde den der balance mellem privatliv og arbejde og fritid, og få det til at hænge sammen. Og så vælger jeg, hvor jeg gerne vil lægge mine kræfter hen, og det er primært som arkitekt og projektere, tegne og projektere huset og projektstyre det. Ja, så du skal ikke skrue alle skruerne i selv? Nej, det skal jeg ikke, men det kommer jeg nok til at lave det alligevel. Altså når huset er rejst og lukket, så kunne jeg finde på at lægge nogle flere kræfter ind i huset. Ja. Jeg skal ikke rende rundt på stillads i uvær og være tingene tæt, og det tunge arbejde, det har jeg gjort rigeligt af, så det vil jeg gerne betale den fra. Ja. Her på Kanal Vest vil vi følge Mikkel og Anne-Louise i jagten på deres drømmehus. De bygger nemlig et genbrugshus lidt uden for Herning i landsbyen Nyborg.